Mine damer og herrer. Miss Danmark. 2015. Ja. Jeg er så glad. Jeg er så glad. Står med manuskriptet i hånden og tænker, ja, ikke? Og så for hver side, der bliver afviklet, tænker man bare, okay, så bliver det lidt lettere. It's really a complete package that I'm looking for. Somebody that I think will really stand up well in competition against all the other competitors. Så det er ikke bare skønhed. Så der er sådan nogle værdier og nogle signaler og hvad man brænder for i livet, ikke? I det hele taget tænke i, hvad for en pige kan brænde igennem og sælge et blad og være på en forside eller kunne være i en modereportage. Og man siger jo aldrig nej til en flok smukke damer, jo vel? Det gør man ikke. Og jeg står lige nu og bliver interviewet af måske den smukkeste af dem alle sammen, ikke? Skønhed for mig er en kobling af naturlighed, og at man har nogle smukke træk, og ikke mindst et smukt smil og nogle øjne, der lever med, når man smiler. Men wow, jeg er så glad. Hvad er det, Jessica, hun kan frem for de andre? Jamen, selvom Jessica er så ung, hun er kun 17 år, men det kan man bare ikke se på hende. Hun er så målrettet og ambitiøs, og så er hun bare utrolig imødekommende og sød over for andre mennesker, og som gør hende stærk i den her konkurrence. Altså, du har været vært på rigtig mange ting, men hvad ved du om at være vært ved en skønhedskonkurrence? Intet. Kan jeg ikke få jeres bedste skønhedstip? Hvad er det bedste skønhedstip? Sov længe. 10 timer. 10 timer søvn hver eneste aften. Tidlig i seng og sent om. Og det er at have en flot dansepartner. Så kommer man til at se meget bedre ud. Fordi vi jo er til en skønhedskonkurrence. Kan du så ikke give os alle sammen dit allerbedste skønhedstip? Pas godt på dine fødder.